Når man er på friluftstur, så er en vigtig del også at komme fra A til B. Og den mest oplagte måde at komme fra A til B er ved brug af kort og kompas. Når vi bruger et kort, så er der for mange forskellige slags. Det her er et orienteringsløbskort. De kan findes på mange forskellige orienteringsløbsklubbers hjemmesider og består af nogle forskellige dele. Der er selvfølgelig et overblik over det sted, man nu skal være. Så er der en signaturforklaring. En signaturforklaring er en måde at fortælle, hvad alle de her sjove små tegn, man finder rundt omkring, de betyder. Det vil sige, der er en mose et sted, der kan både være nogle højdekurver noteret eller et hegn, og det gør ligesom, at man kan se, hvordan man nemmest kommer fra A til B. Hvis vi går op og kigger i det her hjørne, så står der målestok. Målestokket er et udtryk for, hvor meget man har skaleret det her kort, for at man ligesom kan finde ud af, hvor langt er der i virkeligheden herfra og hertil for eksempel. I det her tilfælde er målestokket 1 til 10.000. Det betyder, at 1 cm på det her kort er 10.000 cm i virkeligheden. Hvis jeg tog en meter på det her kort, jamen så ville det være 10.000 meter i virkeligheden. Oftest så måler vi jo i centimeter, oftest at det er det, der er på vores kompas. Så vil det sige, at hvis vi måler 1 cm herfra og hertil, jamen så vil det som nævnt give 10.000 cm svarende til 1 kilometer. Derudover er der den her ækvidistance, som i det her tilfælde er 2,5 meter. Ækvidistancen betyder den højde, der er mellem to højdekurver, som vi fandt herovre før. Højdekurver er det, man bruger til ligesom at sige, hvor højt er der på et fladt kort. Det vil sige, jeg ved ikke, om I kan se det på videoen, men herfra og hertil vil I kunne se 2 højdekurver. Det er de her røde streger. Mellem de to er der altså 2,5 meters højdeforskel. Men det er ikke til at sige, hvor langt der er mellem dem ud fra ækvidistancen, men der er 2,5 meters højdeforskel på de 2 punkter. Det vil sige, jo tættere de ligger sammen, jo stejlere er der, hvor man går. Jo længere de ligger fra hinanden, jo fladere er det. Kortet skal oftest bruges sammen med et kompas. Kompasset har den funktion, at det altid fortæller os, hvor nord er. Og på kortet, der vil nord altid være opad. Det vil sige, hvis vi tager vores kompas, så har det en kompasnål, hvor den røde herinde, den altid vil pege mod nord, medmindre der er noget magnetisk i nærheden. Og når jeg mener nærheden, så snakker jeg inden for en meget lille afstand. Det vil sige, i det her tilfælde, jamen så har vi nord, den retning. Det vil sige, at lige nu har vi det, der hedder retvendt vores kort. Så nu kender vi reelt retningen. Kompasset består af nogle flere andre dele. Der er både en lineal, som vi kan bruge til at måle afstand herpå. Så er der kompashuset, som man kalder det, som er her. Kompasnålen sidder inde i. Kompasnålen sidder nemlig oftest i en væske, som bliver nødt til at blive holdt inde. Så har vi marchpilen og den faste nordpil. De 2 sidstnævnte er ikke så relevant lige nu. Når vi så skal finde fra A til B, jamen så vil man forhåbentlig vide, hvor man starter. Og når vi så skal eksempelvis fra det her kryds til det her kryds, jamen så vil man oftest bruge det, man kan kalde for checkpoints. Det vil sige, hvis jeg går af den her sti, og mener, jeg går den her vej, jamen så vil jeg holde øje med, at jeg møder den sti der. Og det samme, når jeg så når det kryds, jamen sikrer mig, at jeg har 4 veje. På den måde vil jeg altid vide, at jeg er der, hvor jeg tror, jeg er. God tur.